Hvorfor falder æblet til jorden? Det, der gør, at genstande falder til jorden, hvis de ikke bliver forhindret, skyldes tyngdekraften. Tyngdekraften kaldes også for den almindelige massetiltrækning. Det er en usynlig kraft, der sørger for, at vi bliver på jorden og at ting falder nedad. Det er desuden den, der holder planeterne fast i deres baner. Alt, der vejer noget, har en tyngdekraft. Det vil sige, at alt, der vejer noget, trækker i alt andet, der vejer noget. Tiltrækning afhænger af genstandsmasse. Så jo større genstand er, desto større er tiltrækningskraften, og jo tættere vi er på centrum, altså jordens kerne, desto større er tyngdekraften. I Danmark er tyngdekraften 9,82 newton per kilo. Skulle vi ikke have skiftet? Nej, det er lige meget, Kim Chong. En kraft er noget, som ændrer et legemes hastighed, form eller retning. Eksempelvis når du åbner en dør. Så påvirkes døren af den kraft, din arm trækker med, og dermed bliver døren sat i bevægelse. En kraft måles i newton og betegnes med N. Kraft er defineret som masse gange acceleration. Det vil sige, at hvis du eksempelvis ønsker at bestemme den kraft, du påvirker døren med, for at få den til at åbne, skal du kende dørens masse, altså vægten. Og den acceleration, hvormed du har åbnet døren. Hvis du ganger disse to faktorer med hinanden, får du den kraft, du har påvirket døren med. Newtons anden lov. Et legeme med massen m, der påvirkes af en resulterende kraft F, vil have en acceleration A, som opfylder F er lige med m gange A. Det vil sige, at hvis du eksempelvis ønsker at bestemme dens kraft, du påvirker døren med, for at få den til at åbne, skal du kende dørens masse. Altså dens... Jo, fortsæt. Det er det, jeg lige har sagt. Gud. Det er rigtigt. Det var også rigtigt. Og derfor falder æbler til jorden.